Nu Møller, bare kør. Mikkel, du tagger også på den her. Mikkel. Sug. Løb ud, så du ind i bilen, så kører vi. Jeg kan ikke suge der. Møller, pak lidt mere. Skal jeg ikke dit? Møller, Jeg siger, at vi kører. Ja. pak nu lidt mere. Pak nu lidt mere for helvede. Møller, pak lidt mere. Pak nu lidt mere, din fucking idol, inden hører vi holder. Fucking bare røv. Kan du ikke få lidt af hende med? Nej, de er tættere på. Det er godt nok. Sjoveste ved livet. Vil du komme min telefon nu? Ja, jeg har navn. Møller, pak lidt mere. Den der dele, siger. Det er video, der skal fucking dele. Hvis du bakker ind i hans bil, Så ringer Bob midt i det hele. Ej, godt. Så den er første, så Mikkel, han ligger ned. Mikkel, du skal ligge her. Vi skal se fisken. Ja, du skal se fisken. Det er sådan nogle kyllingbryster. Der skal se fisken. Eller kør nu for helvede, Møller. Han kan altid køre. Ej, nu står hun oppe og sidder. Nu sidder hun op. Kig nu herude i siden. Åh, bryster. Jeg kan se en bryster. Hun har set os. Hun har set os. Så er hun flået sammen af grin. Hun flået sammen af grin ved siden. Møller, Hun siger igen. Så vender han sig sammen. Møller, kør. Røvhul. Jeg har så meget røv. Jeg har så meget røv på den her bil. Jeg har så meget røv, mand. Bryster, jeg kan stadig se. Der var... Det er det sjoveste, jeg har prøvet i mit liv der. Ekstremt gode bryster. Nu tager hun trøjen på. Det er det. Dyt nu, og så kør, Nej, vi kan Møller. ikke køre. Vi kan simpelthen ikke køre det. Ja. De ved ikke, hvad de skal gøre. Jeg Jeg lærer lægger ikke mig også lidt med gudsen. Skal de rejse mig? Han er fuldstændig. Skal de se mig? Ja, tag lige mobilen. Tag mobilen. Pak nu bare på råden.